Så tæller jeg til... 3. Skal tælle til 3, og så synger I shalala. Er I klar? 1, 2, 3. Shalala. Ja, okay, det... Ja, ja, vi kan næsten ikke høre pigerne. Må vi lige høre pigerne? Så er det pigernes tur. Er I klar, piger? 1, 2, 3, 4. Shalalalalalala. Det må godt lyde lidt stramt. Shalalalalalala. Tøser, kom så. 3, 4. Shalalalalala. Det er som om, det ikke helt... Det kan være, de skal have en hi-hat også, Claus. Ja, det lyder lige som om, at pigerne, de trænger til nogle knibeøvelser en gang imellem. Ja, det kan godt være. Det kan hjælpe lidt på det, så. Det kan stramme lidt op på stemmerne. Ja, det kan være, at vi skal tage en anden en, som er lidt nemmere tekstmæssigt end en shalalalalalala. Det er en, I kan i søvne og til hudløshed, mine damer og herrer. Så går vi lidt i reggae-mål her. Helt deroppe på Vimmersvej, der bor en dejlig steg. Og så er det ishøj, hun går noget for. Hun går rundt med. Hun går rundt med numsen bare. Så er det andet vers. Hver dag jeg kommer hjem fra skole, går jeg hen forbi for at se om hun stadig er der. Det er kun